Det er Christian og Martin, der snakker her, og vi starter med at fortælle lidt om zionisme. Zionisme er en politisk bestræbelse på at oprette et jødisk hjem i hvad der kaldes det hellige land, som dækker over området Palæstina. Lige siden det første og andet århundrede har det været en del af den jødiske identitet, og haft at have en tilknytning til området, da de blev uddrevet af Palæstina efter mislykket oprør mod det romerske rige. Det var dog først i slutningen af 1800-tallet, at bevægelsen alvor tog fat og reelt snakkede om, at jøderne skulle vende tilbage til deres land. Ja, og så har vi en Sykes-Picot-aftale, som blev indgået den 16. maj 1916 mellem Frankrig og Storbritannien. Og den gik ligesom ud på at opdele Mellemøsten i et fransk og britisk område. Den trådte ikke ind før Første Verdenskrig var afgjort, og Osmannerriget var en del af centralmagten. Man besluttede ligesom, det medførte blandt andet til, at Palæstina blev et britisk område, som er meget væsentligt inden for den her konflikt. Og i 1917 kom der en Balfour-deklaration, som var en beslutning taget af Storbritannien om at støtte jøderne og den zionistiske tanke om at skabe et nationalt hjem i Palæstina. Og det gjorde så, at den her zionistiske bevægelse fik meget fremdrift, og der kom også mange flere jødiske indvandrere til området. Og som sagt, så efter Første Verdenskrig, da centralmagten havde tabt, der blev Palæstina et område under England, et såkaldt mandatområde. Eller det startede faktisk med at være under Folkeforbundet. Og det var sammen med de andre lande fra Mellemøsten, som England og Frankrig havde aftalt at dele mellem sig. Det skete det, at Folkeforbundet lod kontrollen gå over til Frankrig og Storbritannien, og lod dem styre landene, som reelt set er en form for imperialisme. Og med Storbritannien i kontrol over Palæstina havde den jødiske immigration ind i området vokset, og spændingen mellem de to grupper voksede derfor også. Det førte til FN's generalforsamling indgik en aftale om delingen af Palæstina i et jødisk og et arabisk område i 1949. Aftalen gik under navnet Resolution 181, og den blev accepteret af jødiske repræsentanter, da aftalen anerkendte deres ønske om en jødisk stat. Planen blev dog langt fra accepteret af palæstinenserne, der mente, at det var en stor retfærdighed at fjerne dem fra deres land, og det betød blandt andet, at man oprettede diverse selvstændige militærgrupper til at modkæmpe denne retfærdighed. Ja. Men på trods af den her modstand, så på trods af den modstand, så blev Israel oprettet som selvstændig stat den 14. maj 1948, og det førte direkte til en uafhængighedskrig, som varede fra 48 til 49, og den var mellem Israel på den ene side, og så Transjordanien, som er det nuværende Jordan, Egypten, Syrien, Libanon og Irak. Og krigen medførte, at Israel erobrede omkring 50% mere land, end de originalt var blevet tildelt ved FN's resolution. Og krigen endte med, at der blev indgået våbenhvile, og mange arabere flygtede eller blev fordrevet fra de jødiske kontrollerede områder. Og i juni 1967 der udførte Israel et overraskelsesangreb på Egypten, Syrien og Jordan. En krig, der kun var 6 dage, og så den derfor også kendt som 6-dageskrigen. Den resulterede i en kæmpe sejr politisk for israelerne, da de fik kontrol over Sinai-halvøen, Gaza, Vestbredden og dele af Golanhøjderne. Det betød, at over 1 million palæstinensere kom under Israels kontrol, og Israel gik fra at være en lille belejret stat til at blive supermagten i Mellemøsten. Ja. Og endnu en konflikt ud af de mange, der har været i den her store konflikt, det var Oktoberkrigen, og den kom i kølvandet af 6-dageskrigen, hvor Israel følte sig sådan lidt på toppen, og de blev angrebet med et overraskelsesangreb af Syrien og Egypten meget hurtigere, end de kunne have forventet og regnet med efter 6-dageskrigen, hvor de havde vundet.
Ja, og angrebet fra Syrien og Egypten kom i oktober 1973, og ja, og Israel var reelt set uforberedte. Krigen blev kaldt Oktoberkrigen, og det blev afsluttet efter initiativ fra FN om et våbenhvile, og som blev indgået den 22. oktober, men de egentlige kampe blev først indstillet den 25. oktober. Og ja, de her konflikter har så varet ved, kan man sige, i meget lang tid, og gennem hele forløbet, og man har haft mange forsøg fra fra omverdenens side om at prøve at løse den her konflikt, hvilket dog ikke rigtig har lykkes sådan fuldt ud, og konflikten har blandt andet medført, at man har opført en stor mur på Vestbredden for at adskille de to grupper. Men det er også meget ofte man ser, at der er bombeangreb eller terrorangreb i området, og konflikten er langt fra over i dag, selvom man har prøvet at stoppe den. Ja. Og det var faktisk alt, vi havde herfra. Tak. Thank you and over and out.